Jamen, så bruger jeg bare gat i corner. Jeg tager tankstationen. Okay. The tanker. Okay, job done. Jo. I det orker det, man, man sætter til at arbejde. Okay, flot. Flot landet. Så er vi ikke flot landet. Must go faster. Så der, mand. Der er en lige her. Okay, jeg kan bare ikke ramme. Ah, han tog den ud over. Solen kommer. Det er mig, de skyder efter. Hvorfor er det? Ej. Fucking stink. Shit, man. Get a headshot with a bow. Okay. Det gør jeg så. Det er bare en challenge, ikke? Jeg fandt lige lama forresten. Åh, oh, s***. Åh, oh, mamma. Han har det ikke godt. Siger du? Du siger, han ikke har det godt. Hold kæft, han har en masse skjold på ham der. En af dem havde det i hvert fald ikke godt. Han har det ikke godt, ham der. Har der en? Pop. 10, de har 10 health. Kom on. Wow. Det er også, har også tænkt mig. Nok af armen den ene. Ah, hjælp! Han burer mig ind. Ja, jeg kommer. Han er her. Hello there. Jeg kan også have ham. Nice! Det så han ikke lige komme, den der. Jeg havde slet ikke set mig. Jeg havde bare ryggen til, at jeg kom bare løbende. Og det er okay, jeg sigte lige med hovedet. Puff! Jeg over de der bygninger et eller andet sted, tror jeg. Måske skulle man bevæge sig over mod Sweaty, eller hvad, ikke? Der er sådan en job. Det kan vi godt prøve. Loot hen. Man, det er lidt langt væk, ikke? Yeah! Wow.
Han knocked. Han har en kammerat. Ja. Ej, og så skal jeg lade. Lort. Ja, okay. Han er nede hernede under mig. Ej, så bliver budet inde. What? Det er ikke ofte, du har en emote, som jeg ikke har. Nej. Jamen, lad os tage ud til skorstenene. Let's get to the chimneys. Er du også på vej derude? Vender jeg om igen. Skulpe. Jeg vil lande på den der, så bruge den til at hoppe videre med. Der er en boss der. Er hun deroppe, eller hvad? Der er fødder. Overkill. Okay. Der er minis her. Ej, ja. Jeg løber altså opad. I killed one. That's the game that I made all. Soon come. Okay, I see that. Yeah, go up. Jeg hopper videre. Ja. Jeg lige i gang med det her. Her er med mig. Fik dem. Yep. Nice.
Oh. Der er folk omkring benzintanken, kan det passe? Der er folk, der lige har revivet om ved... ...ved stormen. Jeg hørte før. Nokke. Brændt ihjel. Vil du dræbe den der var over ved Reaperbanen? No. Kan du vide om de er på vej? Skal vi op på højen her? Sidst der er tilbage, så... Ja, jeg ved det. Så måske vi bare skulle beholde high ground? Ja. Det er lige svært for mig at komme op, ikke? Ja, ikke flere buer. Tilbage. Nej, heller ikke. Er lige ned under. Men jeg tror, vi har det bedste udgangspunkt lige nu. Og dog. Pick 'em. Nice. Sådan skal det gøres, man. Let's go! Why you broke the best free?